knips, mand, og få nu den læbestift på. Få nu den læbestift på, mand. Ja, utroligt. Tillykke, I har vundet 10.000 kroner. What the fuck, for hvad? I nummer 1000 er blevet stoppet. Hvad har I lyst til at bruge pengene på? Det skulle sgu da lige være et nyt kørekort til dig. Du skal ikke høre på hende. Vi bare, hun er bare fuld. Jeg vil ikke dække min gumme stjålet bil. Bro, er vi nået ved grænsen eller hvad? Celebrate good times, come on, let's celebrate.